Hej sammen. I dag skal vi spille Battlefield 3. Nokia Canals Team Deathmatch. Vi tager en 64 server, som jeg gør meget med 1000. Lad os finde en, den der tager vi. On noobs and a box. Okay, det er bare det. Det der alarm, det er bare noget at spise, og jeg ved godt, det er meget irriterende. Lyden er sat til. Vi skal skrue lidt mere op, så I kan høre det. Ja, det er bare sådan det. Glæder mig virkelig til spil her. For det er mit yndlingsspil, men det bliver Battlefield 4, kan jeg tro. Altså videoer af dem på Level Cap Gaming. Han er god. SKS. Den er også god. Det er et meget godt våben. Det er Cobra. Cobra laser fokuvært. Det er et okay pænt godt slet. Det har måske en lille smule larm her. Ej, drop den. Jeg så sgu ikke. Oh my god. Sådan. Jeg tror nok no-go der. Ja. Man bliver lækker lidt, synes jeg. Jeg kan også spille, jeg ved godt hvorfor der ikke står EP. EP på serveren, det er, eller Minecraft. Det er fordi jeg spiller det bare. Jeg skal faktisk spille på en Minecraft server. Den er så god, ikke? Altså, der kommer EP. Garbages! Ah! Prøv at stille sig her bacon. Så kom op igen. Nej. Ærligt. Jeg løber i stedet for en kære. Jeg kan godt vise jer et sniper-sæt. Det er meget grødere sniper. Og så på sådan et one time bipod. Meget bedre sniper. Hvordan går man ned? Sæt. Push fight! Jeg kan også bare have den her. Sådan. Så er det meget bedre sniper. Så bare. Så er man færdig. Ej, man skal bare have den på nummer 2 gear. Du skal bare godt. En sniper. Det er en lille dårlig sniper, kan I se. Men
altså, den er altså ret grødet. Prøv at se det. Så bare på V. Det er bare lige... Fuck! Det er potato! Jeg er god til at sigte, men... I got this! Okay. Så er det mig nogle tegn. Nakker ham. Oh! Okay. Jeg synes, man skal have flex. Så jamen, det er okay pænt, så. Hvad er det sniper? Nå, der er en der. Så jeg spiser Oreos. Ja. Nej. Der er en lille suppressor fire. En sniper, der holder øje. Uff. Du pusher ham. Hvordan? Hvor er det, vi holder den? Er det for mig bag? Jamen, de kommer derovre fra, kan jeg se. Satans. Men hej alle sammen. Like hvis I kunne lide videoen. Og hej hej.